Partnervold foregår i alle samfundslag. Alle kan blive forelsket i den forkerte. Det er jo ikke sådan, at han slår ved første date. Det er sådan noget, det kommer gradvist. Og som regel er det sådan, at han er jordens bedste kæreste i starten. Vildt opmærksom. Og så kommer det andet. Stille og roligt. Kontrollen. Isolationen. Og det første slag, det lander først langt, langt senere. Og nogle gange, så bliver der aldrig slået. Sådan er det også med drab. Sådan er det også med partnervold. Det handler om kontrol, og det handler om magt. Og det er det, jeg prøver at beskrive i mine bøger. Hvorfor bliver det så psykologisk thrillers? Det er jo så nok fordi, at jeg gør brug af de erfaringer, som jeg gjorde mig som socialrådgiver. Blandt andet har jeg jo arbejdet i over 20 år på kvindekrisecenteret, og der kan jeg sige, at selvom jeg ikke skriver om nogen som helst af de oplevelser, som jeg havde der, med de snakke, som jeg havde med de kvinder, så er deres virkelighed, det er en stor thriller, når det er, de kommer på et krisecenter. Så da jeg skrev min første bog, Døden er kun et øjeblik, så var det helt nærliggende, at det skulle være en psykologisk thriller. Fordi det kunne ikke være andet. Verden var tilsyneladende stadigvæk befolket med ulækre svin, der opførte sig som helt almindelige mænd, der ikke kunne drømme om at gøre unge piger ondt. Tornby-seriens overordnede tema er magt. Den første bog, Døden er kun et øjeblik, handler om mænds vold mod kvinder og foregår på et krisecenter. Den anden bog, Djævlen du kender, handler om magtmisbrug og overgreb. Og den tredje bog, Pigen ingen savnede, handler om grooming. Mine bøger er på ingen måde true crime, men jeg finder inspiration i virkeligheden. Når hændelser får retfærdighedsrytteren i mig til at stejle, eller jeg bliver nysgerrig på, hvorfor mennesker reagerer, som de gør. Nogle gange kan det være benhårdt at skrive psykologiske thrillers. Især når jeg skal beskrive drab, voldtægt eller anden form for overgreb, der bliver begået mod en karakter, som jeg holder af. Det er også derfor, at jeg sjældent redigerer de scener særlig meget, fordi det tvinger mig til at genlæse dem igen og igen. Men scenerne er nødvendige for at forstå grumheden, ellers vil jeg ikke skrive dem. Da hun stod i døren og betragtede de kummerlige omgivelser, hvor han havde voldtaget barnet, røg hun direkte retur til sin teenageår. Når jeg skal beskrive scener som drab, voldtægt eller andre former for overgreb, så kan jeg godt ty til en masse pussy overspringshandlinger, før at jeg tvinger mig selv hen til tastaturet. Men sådan er det. Så jeg kan godt ligesom gå rundt om det der tastatur i rigtig lang tid, før at jeg sætter mig ned og skriver den voldtægt. Men når jeg så sætter mig ned og gør det, så skriver jeg den ud i en køre. De her bøger, de er benhårde at skrive. Det er hårde emner, men jeg synes også, det er nødvendige emner. Og jeg har brug for at skrive det, og jeg har brug for at skrive dem. Hun havde selv fået utallige tilbud, ikke kun af fremmede, men også af pædagoger og en enkelt gang af en politibetjent. Det var, som om hendes slags var frit vildt, der kunne nedlægges uden konsekvenser. Og hun havde set, hvad det gjorde ved de piger, der blev lokket af penge eller løgnagtige løfter om kærlighed og omsorg. Den kategori mænd udså sig altid de mest sårbare, og som rovdyr isolerede de deres bytte. Ikke ved at løbe det træt, men med varme, trøst og ros.